er på vej på stranden. Vi kan vide, at du ikke så langt. I hvert fald kørt i en time. Ja. Jeg tror også kun, vi har kørt i 40 minutter. Det er i hvert fald lang tid bare for at komme på stranden. Ja. Men okay, det er nok ikke så langt, når det er herovre, skal man tænke på. Det er også bare fordi, vi er vant til, at man skal bare lige så. Ja. Vi er ankommet til stranden. Vi er da ikke de eneste, der har valgt at være her. Wow! Gitte og jeg vil nu begive os ud i det vand her. Her for det første er pisse koldt. For det andet er der ekstremt mange bølger. Der er nogen derude, de har givet os mod på det. My bitch is in the kitchen making me some ice. Go bitch, go bitch. Birgitte og jeg regner med, at vi lige får kværnet det sidste is her til aften. Nam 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 nam. Jeg er så glad for øl i min mave. Det er godt. Det der er min skål, og det der er Birgittes skål. Det synes jeg, det er perfekt fordeling. Bitch. Jeg kan heller ikke spise alt det der. Snap it. Snap it. Så må hende Birgitte godt blive færdig i bag, for jeg har lavet morgenmad. So delicious. Birgitte, hun ligger her og ser lækker ud. Nu vil jeg gå ind og lave en kop kaffe, så jeg kan blive fresh. Vi ligger her. Ja. Giver der hovedpine i dag? Har du stadig det? Eller hvordan ser det ud? Det er en underlig hovedpine. Altså når jeg ligger ned, så er der ikke noget, hvis jeg rejser mit hoved, så kommer det bare. Så det har bare været afslappningsdag. Til kameraet, hvor sund vores aftensmad er. Det er nudler og cola. Nudelsup! Og cola. Noget af det mest sundeste. Er der i det mindste sådan en eller anden ært heri? Vi har ikke lavet så meget. Meningen var, at vi egentlig skulle have lavet lidt. Men Birgitte har ramt af hovedpine i dag. Ja. Jeg ved ikke, hvad der sker for os af hovedpine, men Jeg er heller aldrig sådan... Jeg kan godt kunne have hovedpine uden at kaste op. ja. Det har jeg haft begge gange herovre. Det Ja. er godt, det er bare aldrig. Det kan mærkeligt. Jeg har været at kaste op på grund af under hovedpine. Det har jeg så alligevel aldrig sådan prøvet at kaste op. Det er jo også bare morgenen, der kan få følelser. Og vi kan gøre med så. Ikke. Vi har nødt til at nå det så. Så. Så er vi på vej til LA. Eller hvor fanden vi skal hen. Jeg ved det ikke. Det er der ikke næste ved. Det er noget Nancy har arrangeret, at vi skal bo ved nogen hun kender. Og der skal vi være indtil på søndag. Umiddelbart så virker de flinke sådan. Ja. Men nu kender vi dem overhovedet ikke. Vi har aldrig snakket med folk, så det er lidt mærkeligt. Især fordi det er noget sådan hun har sat op. Så vi sidder her med vores Starbucks. Jeg skal selvfølgelig have den store. Og Birgitte skal have den lille. Jeg skal også lige have en ekstra.
Ej, det er fordi, at de lige havde den her. Jeg skulle lige prøve den, og sådan en Halloween edition. Det smager også godt. Det smager igen. Så er det sådan en lille del af en. Der er 7 baner her. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nej, eller hvad? Kun 6? Måske kun 6. Ingen ved det. Vi er ankommet til her, hvor vi skal være indtil søndag. Og det er faktisk nogle timer siden vi ankom. Men vi har ikke lige fået vlogget, fordi man skal jo lige lære menneskerne. Der er bare lige så meget, når man kommer til et nyt sted, skal man lige være folk at kende. Og så gider der ikke bare lige stikke et kamera i ansigtet af dem. What's your name? Så vi ankom her klokken efter lang tid i trafikken. Det filmede vi også lidt. Begin, hun var så sej. Give me 5, bitch. Så vi skal ud af kage. De har lavet hjemmelavet kage. Det er en pumpkin kage. Græskage. Wow, du skal have et ordentligt stik. The joy of having a dog. Oh my god.